Nu blev det endelig tid. Tid til at sige farvel til et år, der har været tidshorisonten for alskens planer. Planer om klimamål, planer om ekspansioner, planer om rettidighed, grøn omstilling og rejser. 2020-planer. Planer, vi alle har haft, og planer, der skulle have gjort 2020 til en endnu bedre tid end noget år før det. Nogle planer kom i mål, og verden er, i det store hele, et bedre sted i dag, end den nogensinde før har været. Men 2020 blev også et år med sine egne udfordringer. Et år plaget af frygt, forbud og uvished. På en gang føles det år, der er gået, både meget langt og meget kort. Langt, fordi de trælse ting har varet for længe, og kort, fordi vi hver især ikke har oplevet nær så meget, som vi plejer. Når jeg ser tilbage på 2020, har det været et omskifteligt, men også meget lærerigt år. Året startede som planlagt med fejringer og fester. Jeg eksaminerede for første gang studerende på CBS, og i slutningen af januar drog jeg mod Sydafrika for i samarbejde med en organisation der at skrive mit andet speciale. Jeg nåede at møde mange spændende og søde mennesker i den tid, jeg fik lov at være udenlands. Om end tiden blev afkortet markant. Efter blot 7 uger måtte jeg vende snuden hjem mod Danmark. Uden færdigt speciale, uden noget sted at bo, og uden at vide, hvad der nu skulle ske. Ulykkelig over, at en planlagt tid brast, men lykkelig over at kunne rejse hjem til tryghed og hjem til et velfungerende sundhedssystem. Jeg er glad for, at jeg trods alt kom afsted. En rejse er ikke en selvskreven ret, men en fantastisk mulighed for at blive klogere på verden, på sig selv og på vores medmennesker. Den forståelse, man kan få for livet uden for vores egen lille boble, kan kun i meget lille grad faciliteres af fjernsynets nyhedsudsendelser og skolebænkens bøger. Vi bliver klogere af at rejse ud, og jeg håber, at særligt dem, der i år skulle være rejst ud for første gang, holder fast i lysten og holder fast i nysgerrigheden og rejser ud, når det igen bliver muligt. Jeg var heldig at kunne køre pitstop i Helsingør og have tid til at finde ro og tryghed, uden at skulle tænke over hverken økonomi eller helbred. Således stod jeg i en meget privilegeret situation. På trods af det blev også jeg ramt af en knugende fornemmelse. Hvad var nu det hele for noget? Hvor skulle jeg finde vished, hvis ikke i mine venner, som jeg pludselig ikke kunne se? Hvordan skulle jeg finde glæde, hvis ikke i den sociale rus, der nu var forbudt? Hvem skulle jeg være, nu jeg pludselig ikke kunne være den selv, jeg kendte? År 2020 har været mentalt drænende for os alle sammen. Nogle har for tidligt mistet deres kære til en ny sygdom. Nogle har skulle tage valg imellem, hvem der skulle have deres hjælp til at overleve, for at lade andre ligge hen. Og alle har vi måttet leve med de restriktioner, en global pandemi skaber for vores hverdag. I en tid, hvor vi har haft allermest behov for hinanden og vores støtte, har social sammenhold været italesat som vores største fælles fjende. Vi må ikke glemme, i lyset af den kommende massevaccination,
at tage hånd om den psykiske udfordring, isolationen, uvisheden og døden har haft på os alle. Hver især påvirkes vi forskelligt, og ikke alle trænger den samme mentale omsorg. Men vi må huske at vise hensyn og styrke hinanden igennem de mentale følgevirkninger, pandemien vil have i det kommende år. I løbet af året har skiftende muligheder og forbud påvirket vores verden. Udlandsrejser har næsten hele året været begrænsede, men i sommeren blev der sat ekstra ind for den danske turistindustri ved at lokke danskerne ud i deres eget land. Selv tog jeg på Tour de Danmark og gjorde groft brug af muligheden for at rejse ubegrænset med offentlig transport for et begrænset beløb. Da smittetallet stadig var lavt og landet åbent, besøgte jeg familie og venner i hele landet, tog på Danmarks Rail med gode venner og satte en sport i at besøge så mange sommerhuse her i landet som muligt. Det er lige nu ikke engang muligt at rejse rundt i Danmark på den måde. Men det viste noget tydeligt. Hvad end der sker, er mennesket et omstillingsparat dyr. Knapt var landet lukket ned, før alle, selv dem over 40, havde lært at holde møder virtuelt. Folk lærte fiduserne ved selvstrukturerede arbejdsdage. Turistbranchen vendte sig mod sit eget folkeslag, og danskerne tog på ferie herhjemme. Selvom forandringer af natur er ubehagelige, bringer de som oftest nye muligheder med sig. Selv gav nedlukningen mig mulighed for at lave et podcast, der undersøgte den anderledes jul, vi gik ind i. Og selve julen blev også anderledes af natur. Uden den sædvanlige Danmarksturné rundt til hele den store familie. I stedet blev julen en anden form for hyggelig, der både var god i sig selv og mindede om, hvor meget jeg holder af julen, som den plejer at være. På trods af, at der i år er døde langt flere af en epidemi, end vi er vant til med nutidens moderne medicin, er vi bedre rustet end nogensinde før. Også fremover vil vi være bedre rustet. Vi bliver mere opmærksomme på kontaktpunkter, smitteformer, kurver og kapaciteter. Når vi i fremtiden ser tilbage på 2020, vil vi være i en ny normal, en ny plejer, en ny hverdag. Vi vil undre os over ting, som vi i dag anser som fornuftige, og børn vil lære, at det var dengang, man lærte at afspritte hænder offentligt. De vil selvfølgelig også vendes ved, at vi ikke gjorde det før. Ser vi tilbage på tidligere epidemier, har de trods død og begravelse bragt mange positive ting med sig. Alt fra mere åbne byer og bedre hygiejne, til den moderne sygdomsforståelse og sygdomsbekæmpelse. Det er ikke sjovt lige nu, men det skal nok blive godt igen. Anderledes, men godt. Jeg vil gerne sende mine nytårshilsner til familie og venner i og uden for Danmark. Tak for det år, der er gået. Det har varet lige så længe som forventet, men været meget anderledes end planlagt. Tak for at holde afstand og spritte af. Tak for virtuelle skåle, luftkram,
distancerede gåture, søde hilsner og jeres tid. Jeg glæder mig til, at vi igen kan ses flere end 10 personer, og til at møde jer, jeg endnu ikke kender, uden at frygte for min eller jeres sundhed. Jeg glæder mig måske mere end nogensinde før til et år, som jeg ikke altid ved, hvad indeholder, men som med garanti vil bringe ny viden, nye erfaringer og nye oplevelser med sig. På gensyn i 2021. Godt nytår.